15 km syd for Herning ligger den hyggelige landsby Kibæk. Kibæk ligger i hjertet af Midtjylland med mindre end en time til vandet, og med timedrift i tog kommer man nemt og hurtigt til uddannelsesmuligheder og større byer. I Kibæk er der pasningsmuligheder for børn i alle aldre i form af dagpleje, børnehave og skole. Kibæk Skole er en skole med mange traditioner og har for nylig fejret 100 års jubilæum. Trods alderen er Kibæk Skole meget nytænkende. Med interaktive tavler og computer til alle elever skaber det gode læringsomgivelser. Der er også mange muligheder for at udfolde dig i diverse sportsgrene og musik. Kibæk er en af de få byer, der både har FDF, tambokorps og orkester. For den ældre del af generationen er der mulighed for at få hyggeligt samvær på Alhuset og i Missionshuset. Kibæk Krydsfelt er et samlingspunkt for byens borgere alle ugens dage. Kibæk har et rigt sportsliv, og med den nye multihal er der både mulighed for gymnastik, karate, håndbold og meget mere. Hallen indeholder også et fitnesscenter, som flittigt bliver brugt af byens borgere. Hver sommer afholdes der Kibæk Cup, hvor op mod 1500 fodboldspillere deltager i den første weekend af hver sommerferie. Det tiltrækker mange turister og skaber en travl og hyggelig stemning. Kibæk har et rigt handelsliv med både cykelhandler og dagligvarer, butikker, egen bageri og madudleveringsmuligheder i form af Madchansen, Slagteren. Kibæk Hotel er en turistmagnet og trækker mange overnattende gæster fra Herning. Der er rige muligheder for at opleve naturen i Kibæk. I Momhøje Naturcenter er der gode muligheder for løb, cykling, vandring, overnatning i shelters og andre gode naturoplevelser. Desuden har Kibæk mange hyggelige samlingssteder i form af de mange søer og de små skove, der er integreret del af byens infrastruktur. Alt i alt er Kibæk et smørhul i den skønne natur. Læs mere om Kibæk på www.kibæk.com.